Joachim, jeg kan ikke høre dig. Hvorfor? Kan du ikke høre mig? Jeg kan næsten ikke høre dig. Jeg kan næsten lige høre din stemme. Kan du høre mig? Kan du høre mig nu? Hallo, Joachim, nu prøver jeg lige at snakke. Nå. Kan du ikke høre mig? Næsten ikke. Okay, jeg gør lige sådan, at du kan høre mig bedre. Der er en der. Lava nummer 2. Kan du høre mig bedre nu? Ja, kun en lille bitte smule. Kan du, så er der noget galt med dit headset. Nej, ikke mit. Jo. Der er noget galt med dit headset. Det tror jeg ikke. Jo. Nej. Er der en inde i PvP? Hvad? Det tror jeg. Kun mig, der er inde i PvP lige nu. Så tager jeg lige noget nyt panser og et nyt sværd. Det er jo kun, hvis du kan kit. Jamen det gjorde jeg også, lige inden jeg døde. Og gjorde du. Mhm. Så kan du nok ikke kit igen. Nej, det ved jeg godt. Nej, hvor fanden falder jeg altid ned? Den her server, den lagger helt vildt. Den er mega dårlig. Optager du, Joachim? Nej, det er dig, der lægger. Ja, jeg optager. For jeg lægger overhovedet ikke. Hej Markus. Nej, der! Markus, prøv lige at lade være. Du skal skyde mig op der. Jo. Nej! Og jeg mistede også min allerbedste bue. Men nu skal der nakkes. Jeg nakker alle, der kommer i nærheden af mig. Også mig? Nej. Skyd mig! Ja. Nej, der kommer en bag os! Joachim, pas på, der kommer en! Ja, jeg har set ham. Han har ikke særlig godt diamond panser. Hvor er han henne? Hvad? Hvor er han henne? Han har ikke særlig godt diamond panser. Der er ingen, der har særlig Han er godt. bare normalt, der han panser. Hvor er han henne? Joachim, Eller hvor er jeg han prøver henne? lige at lægge på, og så ringer jeg dig op igen. Ja, hvor er han henne? Har du set ham? Markus, kan du se ham? Hvad? Joachim, Mhm. prøv lige at snakke. Hallo? Hallo? Kan du ikke skrue mere op for din Skype, eller sådan noget? Det kan jeg ikke. Hey, han er der! Greb ham! Jamen, jeg ved det godt, han står og dræber mig. Nej, for jeg kommer og hjælper dig. Vi skal da dig nu. Han havde ikke meget liv. Dræbte du ham? Nej, men han var lige ved at dø. Nå, ja. Kill him! Markus, prøv ham. Fanden kan ikke nok. Helt ærligt, din lorte server det her. Det synes jeg ikke. Er du ved at dø, eller hvad? Nej, jeg er lukket ud. Hvorfor? Fordi det er en lorteserver, jeg er lukket, men jeg er gået ind igen. Der er kommet en til, Joachim. Eller dræb ham der først. Vi skal dræbe ham der. Oh my god, det er OP. Der kommer en i Diamond Armor til. Nå nej, han var ikke gerne. Oh my god, det bliver svært. Tror jeg ikke. Få se, hvem der er med. Jeg dræber bare alle. Ikke mig. Nej, ikke dig. Halle, du har ret. Du har et mega sejt skin. Især den der creeper om på din ryg. Det ligner, den er sur eller sådan noget.
my god, det er sindssygt, jeg dør snart. Gør du? Nu døde jeg. Døde du? Ja. Jeg kommer over og tager Kan man ting. backe? Kan man back? Det tror jeg ikke. Wow. Jo, det kan man godt. Nice. Fik du dine ting? Oh my god, ja, jeg har mistet mine ting, ja. Jeg døde med det samme, fordi jeg har glemt et kit. Nej, jeg kan ikke kitte. Fuck! Shit, der var en, der havde et sygt sværd. Okay, jeg går ind i huset og tager nogle ting. Er det ikke okay? Jo, vi skal vinde den her gang. Jeg døde lige. Oh my god, gjorde du? Mhm. Jeg tager det for den anden kiste der, som jeg... Hvor jeg havde det der diamond armor, der var gået lidt i stykker før. Det er sådan noget, om vi ikke har Simon også. Så kunne vi nemlig dræbe dem alle sammen. Ah! Der kom en! Nå jo, det er bare dig. Sådan. Okay. Okay, vi warper. Jeg venter til, at du er klar. Jeg har skrevet det nu, men jeg trykker ikke indtegn nu. Jeg skal lige... Sådan der. Are you ready? Jeg har Are skrevet you det. ready? So, let's kill! Hvad? Let's kill! Vi skal dræbe Let's ham kill. der i diamantpanser. Ja, han er mega irriterende. Enten er han hacker eller sådan noget. Jeg lader lige ned på ham. Okay, jeg tager ham i diamantpanser, du tager en anden. Ja, jeg tager ham der Elliot. Oh my god, der er kommet mange. Scheisse. I will not kill you. Okay, I will kill you. Nej, jeg har et halvt liv tilbage. Scheisse. Nej, jeg er død. Nej. Okay, jeg tager ikke mere. Joachim. Nej, jeg kunne ikke få mine ting. Døde du? Nej, der var en, der døde, men jeg fik ikke tingene. Ja! Dræbte du ham i armor? Ja, jeg fik ham i diamantarmor. Fik du noget af hans armor, eller havde han noget på sig? Nej, jeg faldt ned til dem. Nej. Halle, det er mig, der ikke har noget panser på. Jeg kan ikke se nogen panser på. Hey, hvorfor står han bare deroppe? Joachim, jeg står bag dig. Nej, nu kommer der en mere. Oh my god, vi skal ud og nakke hele PvP, mand. Dræbte du ham? Du kastede en mega lang. Wow, ja! Ninja speed. Scheisse! Hey, jeg tror vi er sammen med ham der Annika eller sådan noget, hvad nu? Ja, det er vi også. Okay, så vi hjælper Annika. Mhm. Ja, jeg fik en. Der er ikke nogen herinde. Jo, der er. Der er masser. Kom her, fucker. Der er ikke nogen med mig. Hallo Joachim, tror du seerne, de kan høre os? Ja da. Jeg kan ikke høre dig så godt. Hey, with me. Oh my god, hvor er de henne? Scheisse, jeg kan ikke se en eneste. Ej! Oh my god, jeg er lækker. Der er ikke nogen herinde med mig, og så kan jeg heller ikke miste liv.
pumpkin sitting on the wall. Vi er også død, så står bedre, hvorfor jeg ikke kunne løbe og sådan noget. Fuck, jeg er død. B-A-C, kom. Jeg var død. Men du tager ikke mere armor og sådan noget? Nej, det gør jeg ikke. Fordi ellers mister vi det hele. Hey, kan man kitte? Nej, man kan ikke kitte endnu. Jeg vil se, om jeg kan pit. Kan du kitte? Nej. Og dernede er de alle tre. De mobbing. Ja, der står du, Joachim, og bare slår med dine næver. Og jeg døde med det samme. Au, jeg havde egentlig held. Ah! Eller vi skal løbe lige bag dem, og så skal vi bare se, om der er Åh nej, det var ham der Elliot eller andet. Elliot. Det er ham der Elliot, som er i Diamond Armor lige nu. No. Eller ham der PC, han har vildt mange ting. Oh my god, jeg bagger meget. Jeg lægger ikke, jeg bagger. Nej, jeg dør helt vildt. Jeg håber ikke, vi mister gunpowder. Nej, vi har ikke noget faction. Vi har ikke nogen faction. Hjælp mig! Jeg får næsten lyst til at have fuld diamond armor med det der diamond sværd vi har, og bare komme ind og nakke dem. Joachim? Eller der lægget en jernbrystplade. Ja, jeg kan kigge. Joachim, jeg står bag dig. Jo! Help me! Nej, jeg døde allerede, og jeg havde lige kittet. Hvorfor spiste jeg havde lige kittet. Hvorfor spiste du? Jeg havde lige kittet. Woo! I'm running for my life. Jeg har et par støvler. Jeg har et par støvler. Oh my god, jeg hoppede ned i spawn, og jeg er seriøst, jeg hoppede. Wow! Scheisse. I feel like they are hard. Hey, jo, der er portaler. Skyblock. That's the sound of the police. Au, for helvede. Jeg kan ikke høre dig ret godt, Joachim. Jeg løber. Hvad? Jeg løber. I'm running for my life. Det er god plot. Hvorfor er man ikke kreativ? Au. Der er en tilbage dernede. Markus, hvorfor er man ikke kreativ Markus, i? vi to. Vi kan nakke ham. Har du kittet? Jamen, det kan jeg ikke. Kan du ikke? Nej. Lol, det kunne jeg. Hallo, det er mega ærgerligt, at man ikke er game mode. Ved plot. Ej, jeg prøver en gang til, og så prøver jeg ikke mere. Vi har så meget panser. Nej, Joachim. Vi mister bare al vores panser til sidst. Nej, vi har mere. Men ikke ret meget mere. Hvad har du taget? Diamond eller jern? Jern, kom nu Markus, vi gør det begge to. Fordi der er kun én tilbage dernede. Jeg gør det altså ikke. Markus, kom nu, vi kan nakke ham sammen. Kom, har han overhovedet ting? Nå jo, det han kan har. faktisk... Nå jo. Han har masser af ting. Nå, er det ham, der er den mega OP? Ja. Ham der var i Diamond Armor? Nej, han er ikke i Diamond Armor, han er i Jernarmor.
Nej. Hallo Joachim, vi har næsten ikke noget armor tilbage. Nej, men kom nu. Markus, du kan få så meget armor ved at dræbe ham. Okay. Okay, er du klar? Jamen, jeg er i gang med at dræbe ham lige nu. Ah! Jeg kommer. Er det ham, der er Niklas? Mhm. Dræb ham, Joachim. Og hvis vi mister armor nu, hvis vi mister vores armor, så gider vi ikke, vel? Det ellers mister vi bare alt vores armor. Jeg røg ned. Markus, vi venter hernede. Skyd ham ned. Ja, tak. Jeg tager ham. Fuck, han røg derop. Han er bag dig. Hey, der var han. Ham, den anden en. Han har vildt meget panser, ham der. Markus, spis sgu en æble. Jeg holder ham væk. Jeg har ikke nogen gyldne æbler. Markus, spis der nogen. Jeg har ikke nogen, siger Markus, jeg. her. Markus, her. Det er way, fucker. Dræb ham. Hvis vi dræber en, så går vi tilbage i huset, okay? Selvfølgelig. Lige så får vi jo så mange ting. Håber jeg. Døde du? Nej, men jeg kom til at spise 2 gyldne æbler. Så har du ikke flere tilbage nu? Nej. Men der er også kun 2 tilbage. Altså, du er der ikke mere. Jo, ja. Jeg er lige her. Er du? Han tager hele tiden gyldne æbler. Han har helt vildt mange. Han kan bare tage dem hele tiden. Det har vi også. Ja, jeg smadrer noget af hans panser. Nej. Undskyld, Markus. Vi dræber ham. Han gider bare ikke dø. Vi kan bare dræbe nogen imens du løber. Ja, lige præcis. Ja, han døde. Ja, jeg har en ting. Ja, jeg har 64 svinekoteletter. Skal vi gå tilbage, eller skal vi fortsætte? Nej, vi skal dræbe dem. Døde han? Nej, undskyld, Markus. Det er ikke noget. Markus, dør du? Nej, næsten ikke. Men jeg fik bare noget panser ham der så. Nej, jeg kom til at kaste mit diamondsværd. Markus, her. Nej, nu fik jeg det igen. Det er fordi, han døde ham, den anden. Dræb ham der. Åh nej, det har med diamond. Okay, det der, det gider vi ikke. Jeg døde nu. Fuck, jeg kommer. Men han har taget mine ting. Nej. Hallo, vi går ikke ind og tager rustning. Vi går ikke hjem og tager rustning. Jeg sagde, vi skulle gå hjem. Wow. Fuck, jeg var langt væk der. Eller vi går hjem nu, Joachim. Vi fik vores ting, og vi mistede vores ting. Sådan. Ja, jeg prøver ligesom også at komme væk herfra. Okay. Hvad er spleef? Fuck, jeg kan stadig ikke bruge PvP. Hvad er spleef? Okay. Jeg fik en lille smule ting, men det var ikke meget. Det var ikke særlig meget.
Hvorfor var der ikke kreativ i plot? Det husker jeg, da det var ved dig. Jeg er stadig kendt i PvP. Synes det er en dum idé, Joachim. Hvad er det her for noget? Nej, jeg gik hen til Hunger Games, og der er bare ikke kommet nogen. For helvede. Jeg er nødt til at lukke ud og ind igen. Fuck, jeg døde. Nej, det gjorde du ikke. Hvorfor fuck kan... Joachim. Det der, det er så løgn. Så har jeg ikke back lige der. Nej. Hallo Joachim, du tager ikke mere panser. Ej, jeg gider ikke at spille ind på den her server mere. Hvorfor? Fordi at jeg har mistet næsten alle vores ting. Ja, vi har næsten faktisk ikke nogen ting tilbage. Vi har ikke flere gyldne æbler. Har vi ikke? Nej. Er alle væk? Ja. Nej, vi har da 24. Nej, vi har ej. Jo, vi har. Hvorhenne? Okay, Simon. Nej, Markus. Bare for sjov skyld. Så gør jeg bare det her. Nej, det gør du ikke. Jamen, vi skal jo alligevel ikke bruge det til noget. Joachim. Jeg gør det bare for sjov skyld. Hvad hvis du dør? Ja. Det er ikke min skyld, hvis vi får skæld ud for Simon. Hvad mener du? Skulle jeg få skæld ud fra Simon? Ja, det er dig, der har brugt alarmoren. Wow. Mærker du den? Nej, tværtimod. Står du overhovedet henne med PvP? Hvad? Er du overhovedet henne med PvP? Ja da. Hej Markus. I cannot see you. Jeg er lige bag. Dræbte du ham? Nej. Nej, han løber efter dig. Dræb ham. Dude. Nej. Hvad er der? Det er bare, hvis du dør, Joachim. Men jeg er gået ud af serveren. Nej, du er ej. Jo, ja. Nej, du er ej. Han løber efter dig. Jamen, jeg er gået ud. Nej, du er ej. Jo. Hvorfor gik du ud? Fordi? Hvad for en? Skal vi så gå ind på lava? Nå nej, der er du blevet bandet. Jeg kender en server, ikke? Og der kan man få gratis diamond armor og sådan noget. Buer og pil. Helt gratis. Inden for en server. Bare ved at trykke på et skilt. Er det ikke sejt? Jo. Jeg har fået 64 pile, og jeg har ikke mistet en eneste mønt. Og Hvor er du? 2 stacks gyldne æbler, og jeg har stadig ikke mistet nogle penge. Inden på en server, du slet ikke kender, Joachim. Må jeg Tror jeg få da ikke den? rigtig få. Hvad? Må jeg få den? Kom nu. Jeg sagde også nej til Simon Juhl. Og hvad så? Du kan da altid bare sige ja igen. Jeg ved ikke helt. Markus. Så skidt. Yeah. Jeg kan godt lide det der. Yeah! Okay, jeg sender det på Skype. Hvad skriver du? Jeg skriver ikke noget.
Jo, du gør. Nå, Inden for Skype gør nu du. gør jeg ikke. Du skriver ikke noget. Okay, du kan bare lige du kan bare kalde den et eller andet. Alla bekul sakatira makatilla pikot nu kadai sakatira makatilla. Jeg synes det er mega godt lavet, den der hot styles. Hvad? Den der på dit Skype-billede, den der hot style. Nå ja. Ah. Hvordan kan det tage så lang tid? Jeg har først lige begyndt. Jeg tror lige, jeg laver et nyt afsnit.